Du har måske hørt, at nogle dagligdagsprodukter indeholder spor af metaller. Men hvor store er disse mængder, og hvad betyder det egentlig for din sundhed? Lad os finde ud af, hvorfor spor af metaller kan findes i produkter. Metaller findes naturligt i jordskorpen. Derfor findes der spor af naturligt fremkommende metaller i alt, hvad der kommer fra jorden, som jord og vand. Det betyder, at planter kan absorbere små mængder, når de vokser. På grund af det ender små mængder i det vand, vi drikker, den mad, vi spiser, og produkter fremstillet af naturlige materialer, som tamponer, der er fremstillet af bomuld og rayon. Da disse spor af metaller findes overalt i miljøet, har regulerende organer som den Europæiske Union og anerkendte agenturer som Verdenssundhedsorganisationen fastsat tilladte grænseværdier for eksempelvis drikkevand, for at reducere eksponeringen til det lavest mulige niveau. Vi drikker alle vand mange gange om dagen, hver dag. På samme måde bruges tamponer sikkert af millioner af kvinder hver dag. Hos Tampax er sikkerheden for vores produkter og dem, der bruger dem, vores højeste prioritet. Og vi stræber efter at nå de lavest mulige niveauer hver dag. Vi er stolte af, at Tampax tamponer, der sælges i Europa, er Økotex Standard 100 certificeret. Det betyder, at hver enkelt komponent i Tampax tamponer testes i forhold til en liste med over 1000 stoffer, herunder metaller. Så nu kan du være sikker på, at Tampax tamponer kan bruges sikkert.